Hej og velkommen til den her YouTube-video, som er vores første. Og vi vil selvfølgelig læse nogle spørgsmål op, som handler om debat. Ja. Er der med der skal siges? Ja, hinandens navne. Jeg hedder Andreas. Jeg hedder Andrea. Stefan er. Ja, nu vil vi begynde, og Andrea får lov til at starte, fordi det er første gang. Så skal pigerne først. Hvad er din livret? Min er risengrød. Og min er kebab. Ja. Ja, modsat. Det er kebab, pizza, durum, pizzabrød. Ja. Mhm. Min den er burger eller pandekager. Det er sådan med så fejl. syltetøj. Det er også godt. Yes. Nå. Næste spørgsmål. Kræver de unge for meget i dag? Hvis ja, hvordan og hvorfor? Hvis nej, hvorfor ikke? Kræver de unge for meget? Både og. Ja. Og hvilke unge på vores alder, eller? Ja, på vores alder 15, 18, 19, 20 år. Ja, Ja. jeg har vi cirka 2 herinde. Han er ikke bøsbar. Ja, så er det Stefans tur. Okay, fortæl om din første mareridt. De værste mareridt. Ja, Andrea får lov. Mit værste mareridt, det er, hvis vi bliver det. Mit værste mareridt er, hvis jeg selv dør. Og mine værste mareridt er på det meste af skolen. Ja, Andrea, hvad har du så at sige til os? Ser du frem til weekenden? Hvad? Ser du frem til weekenden? Ja, der skal jeg hjem på Ja. Bornholm. Det skal jeg også. Hjem til Bornholm. Jeg skal blive her. Det kan være, jeg skal til Europas største, der har vi spøgelsesslot. Og Europas uhyggeligste. Ja, eller næste. Hvor ligger det? Det ligger simpelthen på Sydfyn. Ja. På Valdemar Slot. Fedt. Ja, der har vi grevinden, har den derude. Det kan I opleve i hver oktober om fredag, lørdag og søndag. På grund af Halloween. Ja, hele oktober. Nå, Undtagen hverdagen. så siger vi tak til Andrea. Så kan du følge med den nye teknologi, eller går det for stærkt? For stærkt. Meget for stærkt. Ja. Ja. Men kan jeg ikke følge med den? Ja, Hvorfor? det går lidt for stærkt. Men ja. Går den virkelig for stærkt for Stefan? Ja, der har de lige fået New York, så har de lige fået alt muligt andet. Og Android-telefoner og Samsung. Så kommer cirka en gennemcomputer. Har vi hver måned. Ja, det kan man godt se, er de ikke stødt de to. Tak. Ja, så er det Stefans tur. Okay. Hvilken er god til de to? Hvad? Altså synes I, at uddannelsessystemet fungerer som det skal? Hvorfor? Jeg synes, Hvorfor ikke? det fungerer udmærket. Jeg får været mine penge. Bare få nogle penge, mand! Både og. Jeg synes, at jeg får simpelthen kontanthjælpen. Den er simpelthen så lav. Den høje kontanthjælp er nogenlunde det samme som den lave SU. Ja, det er lige før, at de er flygtningeunger, der ikke de får mere end os. Ja. Det synes jeg ikke er fedt. De laver ikke en skid. Nej. Ja, så er det Andrea tur. Det er da min, den her. Ja, det er ikke min. Er du kreativ? Hvis ja, hvordan? Ja. Nå jo, Stefan har ikke svaret på sit eget spørgsmål. Er det lige mig? Nej, I må bare komme videre. Nej, kom nu. Okay. Vi vil gerne høre din debat om det. Ja, hos min mening, der har vi det fint nok, men det kunne godt være meget bedre, så man kunne få flere uddannelser, som i gamle dage.
Nå, som I kunne lyde af, så har en af mine venner har skabt et tema. Ja, og så er vi Nej, lige. Er du kreativ? Det er der Er du kreativ? Ja Vi eller laver nej? det der vores video. Og nej, vi er ikke kreative. Er du kreativ? Kreativ, nej det er jeg ikke. Jeg skal også lære min sidste spørgsmål. Det er jeg. Ja, det kunne gå godt. Det er kreativ. Jeg skal lære min sidste spørgsmål. Okay. Okay, du går alene i svømmehallen. Du springer fra vippen, og dine badebukser rører af. Du kan ikke finde dem. Hvad gør du? Men husk på, at du er ikke alene. Hvad er det med mig? Så vil jeg få fat i en livredder, som skal hjælpe. Ja, ellers så vil jeg finde de der, for eksempel, Ja, det kommer du op der er de der ting, men de der plader og sådan noget, telefonen. Jamen, de er ikke altid ude. De er kun ude til skoler. Men, Nå, jamen hvis de er der. Nå, okay, jeg kunne vidste, de er der. Ja. Jeg har arbejdet på en svømmehal, så jeg burde vide sådan noget, nej. Ja, det var så vores 6 minutters lang video. Vi vil faktisk, der kommer mere fra os i fremtiden. Ja, og ind på YouTube, så hedder vi jo selvfølgelig AKAASP, men det bliver ændret, så jeg får et federe navn. Kan I have en rigtig god aften derude? Og I må meget gerne komme med respons. Ja. Og kommentarer. Og I må gerne idéer. dele videoen. Gør hvad I vil, bare vi får følger. Kan I have det? Hej. Nej.